Vi kommer fra Idrætshøjskolen i Sønderborg, og vi gik der sidste efterår, altså på E23. Vi savner det fællesskab, som følger med det at gå på højskole, og vi er derfor rigtig gerne på Roskilde Festival sammen. Men udover det vil vi også virkelig gerne ligge på Common Ground, fordi der er det her fokus på det fællesskab, som vi savner, og nogle af de aktiviteter, som vi forbinder med vores højskoleophold, de går igen her. Vi vil netop selv lægge vægt på især ensomhed og fællesskaber i vores camp, og at ensomhed kan føle på mange måder at komme i mange forskellige afskygninger, men at det er okay at føle sig ensom, men samtidig byde op til at deltage i det fællesskab, vi selv har skabt på vores højskoleophold, og vise, hvad fællesskabet blandt forskelligheder kan bringe af glæde. Udover march mod ensomhed og vores bytte tøjloppemarked, som vi har skrevet om tidligere i ansøgningen, så ser vi frem til at deltage i de bæredygtige og klimavenlige aktiviteter, som de andre beboere på Common Ground også kommer til at stå for. Vi glæder os rigtig meget og håber på at få en plads på Common Ground.